Ja, vi skal prøve at se på en opgave fra reeksamen i 2011. Det er den her omkring dæmpede svingninger, hvor man får givet en differentialligning, en anden ordens differentialligning, og så skal man vise, at noget i den første del opgave skal man vise, at en bestemt funktion er en løsning til den her differentialligning. Og den opgave kan jeg lige prøve at give os i kast med her. Så jeg vil lige have kopieret det hele ned, så det er let at følge med i, hvad der sker. For vi har egentlig to muligheder for det her. Enten så kan vi indsætte og vise, at det er en løsning. Eller en anden mulighed, det er at tage udgangspunkt i differentialligningen og så finde alle løsninger til den. Og der skal vi så også tage højde for de betingelser, der er. Startbetingelserne, det er, at systemet er i hvile, skriver de i opgaven. Systemet er i hvile i ligevægtsstillingen til t lige 0. Og det betyder, at x er 0, har værdien 0, hvor det så er tiden, vi har sat ind her, og den første afledte, og så har værdien 0. Altså, at systemet er ved ligevægtsstillingen, det er det, der vi kalder 0, og den står stille, det vil sige, at hastigheden er 0 i det tidspunkt. Men vi kan lige prøve den ene løsning af. Den første, den kan gøres i hånden, mens den anden, så skal vi til at have fat i Mathematica. Så vi tager fat i indsæt løsningen. Og for at vi kan gøre det, så kan vi se, at differentialligningen der indgår x af t. Den har vi fået direkte. Minus 5 sjettedele i minus t halve. Så har vi sinus til 6 femtedele t. Bus og t trettendedele. Sinus til 13 tiende dele t. Sådan der. Det må vist være det hele. Så det var det ene led i differentialligningen. Udover den, så indgår der også den første afledte, som vi kan skrive op her. Og så er det ellers bare at gå i gang fra en kant af. Til at starte med, så har vi en konstant på minus 5 sjettedele, og så har vi to funktioner, der bliver ganget sammen. Hvis vi først holder den ene konstant, sådan her, så er den bare skrevet med ned, og så differentierer vi den anden. Sinus, når vi differentierer den, bliver den til cosinus. Sådan der, og så mangler vi at differentiere det, der står herinde, og det gør, at der kommer en faktor 6 femtedele ud foran. Det var den ene del. Og så skal jeg så egentlig gøre det den anden vej rundt. Hvor vi skal differentiere den her funktion, og så lade til 6 femtedel t stå tilbage. Differentierer vi e af t, jamen så, eller e af minus t halve, så kommer den til at stå selv, og så skal vi differentiere eksponenten. Og det må jo så blive minus en halv, der skal ganges på, og så har vi til slut den her sinusfunktion, 6 femtedel t, og så kan vi så afslutte den her parentes.
Så nu er det her blevet differentieret, og så mangler vi at differentiere den del herover. Det bliver så plus og 10 13 del, og så har vi sinus. Til det der skal differentieres, sinus bliver igen til cosinus. Sådan der, og så mangler vi at differentiere det led, der står inderst, som er 13 tiende del. Og det ender så faktisk med at gå ud med, med den bryg, der stod foran. Så vi kan lige prøve at se, om vi kan skrive det lidt pænere op. Den første del her med den store bryg bliver så som følger. Vi kan se, der... Nej, vi tager den enkelt led. Det led her og det led her, det går ud med hinanden, bortset fra minuset. Så vi får minus, og så e i minus t halve, gange med cosinus, og så har vi de her 6 femtedele t. Det var den her del. Så skal vi have taget den her med, og så ender vi med at have plus 5 tolvtedele. Vi har minus en halv gange minus 5 sjettedele. Den er med at blive plus 5 tolvtedele. Og så skal vi ellers bare have kørt det her på. Sådan der. Det er de to første led, og så mangler vi at sige plus, og så det sidste led her med cosinus til 13 tiende del t. Og det var så det første led, og hvis vi endelig vil, og det tror jeg faktisk ikke, jeg har lyst til her, så kan vi gå ind og bestemme den dobbeltafledte igen ved at differentiere det her udtryk. Det er der i princippet ikke noget, der forhindrer os i at gøre, men vi har matematika til hjælp, og det kan vi lige så godt gøre i så fald. Det her ender bare med at komme til at tage rigtig lang tid, og hvor meget forståelse vi egentlig får for problemstilling, det ved jeg ikke helt. Men ideen var at starte med at udlede, jamen, hvordan ser x ud, hvordan ser x-mærke ud, og hvordan ser x-dobbeltmærke ud, og så tage de værdier, og så indsætte i den løsning, vi har heroppe. Men lad os prøve at se, om matematika kan hjælpe os i denne situation. Så det starter jeg lige op. Og det tager lige et øjeblik, så er den ved at være der. Sådan der. Yes. Og så er det ellers bare begyndt at taste ind. Så jeg starter med at taste differentialligningen ind, bare som den står direkte. Sådan der, og så må jeg se, om den har forstået det rigtigt, altså om den har læst tingene rigtigt. Vi kan starte med at se, jamen der er det her led, der bliver ganget på funktionen. Den er der. Og x-mærke og x-dobbeltmærke er der også, sammen med cosinus til 13 t del med 10. Så den passer godt nok. Det, der mangler at gøre, det er at bruge dsolve til at få et resultat for, hvordan differentiel ligning ser ud, når vi tager højde for de startbetingelser, vi har. Og de startbetingelser, vi skal tage højde for, det var det her med, at udsvinget var 0 til at starte med, og hastigheden på bevægelsen var også 0 til at starte med. Så det er egentlig bare at skrive op, at x til t lige 0 havde værdien af 0, og x-mærke også til tiden lige 0 også havde værdien 0. Og så vil vi gerne bestemme x, se hvordan den varierer over tiden. Og det er så t, der er den uafhængige variabel.
Og så må jeg se, om den kommer frem med en løsning her. Og det gør den. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få et overblik over, hvordan det er, den her ser ud. Fordi den ser jo en anelse kompliceret ud. Det kommer vi jo nok ikke udenom. Nu skal jeg lige se, om jeg har tastet tingene rigtigt ind. Jeg kan lige prøve at køre en simplify på den med et x. Det kommer der ikke sådan voldsomt meget ud af. Prøv lige at ændre lidt herop og se om det bliver bedre. Det gør det ikke umiddelbart. Men så har vi den anden løsning. Så hvor vi siger, at eller hvor vi egentlig bare definerer vores testfunktion, og så må vi så se, hvad der sker. Vi siger, at x er lig med, og så den værdi, vi har fået herop fra opgaven. Og så skal vi egentlig bare have tastet den ind. Jeg har lige testet ind som en erstatningsregel. Det håber jeg ender med at være praktisk. Det første jeg vil gøre, det er lige at beregne x-værdien. Og det er jo så bare, hvor jeg skal have indsat den her direkte. Sådan der. Og så skal jeg have den afledte af x. X prime kan jeg kalde den. Som er den afledte af x med hensyn til t. Og så skal jeg bare have den dobbelt afledte, så det bliver xpp. Og så er der åbenbart et eller andet, jeg har misforstået med den her differentierfunktion. Jeg prøver lige at åbne hjælpen til den. Okay, det er fordi, jeg skal have en tuberparentes omkring den her. Sådan der. Og hvis vi vil, så kan vi jo egentlig også lige se, om det resultat, jeg nåede frem til her, det stemmer med det, Mathematica siger. Og den første, det er sådan det her minus e i til halve, eller minus til halve, den står her. Vi har cosinus til 13 tiendel, og så havde vi den størrelse her. Den var også rigtig nok. Og hvis vi så vælger at differentiere det her igen, jamen så endte vi hernede. Og det jeg så skal gøre med differentialligningen, nu kan jeg lige indhold af den hernede, det er det, jeg skal undersøge, om de her 169 delt med 100 gange med min x-værdi, eller med løsningen, plus og så x, plus den første afledte, plus den anden afledte, om
om det er lige med cosinus det her. Så det kan vi jo faktisk prøve at se, om det er rigtigt at komme ud af den. Og lige nu ser det sådan lidt skræmmende ud. Jeg kan i hvert fald ikke helt lige over, om det er det samme. Og så er det så alligevel til at se, om jeg har tastet et eller andet forkert. Det er sådan det typiske problem, når man taster en opgave ind. Differentialligningen står heroppe. Den der med, den er også god nok. Og så har jeg tastet min testfunktion ind. Minus. Det synes jeg jo egentlig også er fornuftigt nok. Okay, jeg har lige prøvet at plotte funktionen for at se, hvordan den opfører sig. Jeg har bare brugt intervallet fra 0 til 10 sekunder. Jeg kan se, at den starter her med at ligge stille, og den tager allerede ud af, og så ja, kommer den til at svinge på den her måde. Og det hjælper faktisk ret meget lige at køre en simplify på den, eller en, ja. Godt. Det jeg lige skulle have prøvet af her, for at finde ud af, om det faktisk gik godt, det var, at jeg havde indsat i differentialligningen med den funktion, jeg nu havde fået opløst. Altså alle de steder, der stod x, der satte jeg funktionen ind direkte. Hvor der stod x-mærke, der satte jeg den afledt ind. Og x dobbeltmærke, der satte jeg den anden afledt ind. Og det er så kun den her side af differentialligningen, jeg har sat ind. Og det er alt, hvad der sker i den her linje. Og det giver så det resultat, der er vist her. Og umiddelbart så kunne jeg ikke se, at det her resultat hernede var det samme som det, der stod over på den anden side. Derfor kører den igennem Simplify og beder Mathematica om at reducere udtrykket så meget som muligt. Og se, om der er et eller andet, der går ud med hinanden. Og der er så meget rigtig heldig, og det er der så, der sker. Fordi hele den her del, det falder ud med hinanden og viser sig at have værdien 0. Så det, der står bag, det er cosinus til 13t delt med 10. Hvilket var det, der stod tilbage fra den oprindelige differentialligning. Og så har vi en løsning. Og det vi så kan prøve at gøre her, det er at smide labels på akserne. Med at sige, ud af x-aksen er der tid. Og her har vi udsving. Og der skal lige se i opgaven. X er i meter. Og så får jeg så den her funktion. Jeg skal lige have skrevet, hvad det er, svaret til den første egentlig er. Løsningen er vist via indsættelse. Og
mellemregningerne ser sådan her ud. Og så vil jeg så vise, hvad x af t er. Det er den, vi får givet i opgaven. Hvad den afledte er. Og hvad den dobbelt afledte er. Og derefter hvad den størrelse her er. Og hvad var det? Så vil jeg beregne størrelsen af det her, efter jeg har fået indsat alle de her værdier. Og selvfølgelig også forklaret, hvordan jeg har beregnet dem. Og så kan jeg så se, at den her værdi er lige med cosinus til 13 tiendedel t. Og det er så den oprindelige differentialligning, og så må x være en løsning til den, når den opfylder det her. Så det var den første del af opgaven, der var løst. Yes. Så kan vi prøve at køre videre. Det er så egentlig det, vi har set i Mathematica. Så vi kører lige tilbage igen. Det, jeg har plottet her, det er, at jeg har taget min testfunktion, eller den funktion, vi fik opløst i opgaven, og så plotter vi den over det her tidsinterval. Og så lige efter start voksvingen til positiv side, det er den del her, noget, der bliver snakket om. Og så spørgsmålet, hvornår bliver dette udsving størst for første gang, og hvad er udsvingen til? Så vi skal prøve at finde ud af, hvor ligger det her lokale maksimum. Og så skal vi ellers bare have flat i find maximum. Og vi har den rigtige funktion. Vi skal lige sige, hvor omkring løsningen ligger. Det er omkring 1. Og det her hører slet ikke til. Og så får vi en der siger, at funktionen kommer op og får en værdi på 0,33 til det her tidspunkt. Og så, i en rigtig besvarelse vil man nok vælge at kopiere grafen over, så man ved, hvad der er på de forskellige akser, og det ser lidt pænt ud, men nu skitserer jeg den bare lige. Udsvingets størrelse her, den bliver så målt til det her 0,3342. Og tidspunktet, det sker på, det er så til den her 1,4159. Det er selvfølgelig i sekunder, den her over, den er i meter. Så må vi have løst den her opgave. Og så kan vi lige gå tilbage til den sidste heroppe. Den sætter vi lige ind herover. Og for at kunne løse den opgave, så tager vi udgangspunkt i den her løsning, vi allerede kender. Vi prøver lige en gang til. Lige nu driller den her nummer. Så der tager vi en kopi. Så indsætter vi. Så kommer den til at være herovre. Og det jeg var i gang med før, det var at lave en kopi af den her. Det må jeg se, om den vil med til. Sådan der. Ja. Det opgaven her går ud på, eller den spørger, hvad sker der med svingningerne, når t går mod uendelig, og hvad bliver udtrykket x af t i denne grænse? Og så skal vi selvfølgelig argumentere for resultatet.
det er da sådan lidt af udgangspunktet. Nu starter lige med at skrive, hvordan x og t ser ud, fordi det er den her størrelse. Så spørger man til, hvad sker der, når t bliver rigtig stor, eller den går mod uendelig. Og det vi egentlig skal undersøge i spørgsmålet, det er der nogen af de her led, der vi ved